åndelig autoritet over den dæmoniske verdens ånder. Sæt dig roligt ned, tag dig god tid til at studere emnet. Tag notater. Vær ikke bange for onde ånder, du er beskyttet under Jesu blod. Den åndelige krænkelse af ondskab, dæmoner. Frafald, afvielse. Nu siger ånden udtrykkeligt, at i de sidste tider skal nogle afvige fra troen, hold øje med dem og med forførende ånder og læresætninger fra djævlen. I Timotheus 4, ind. Introduktion Tropper, magter og myndigheder er, kendt som dæmoner, der er under satans befaling. Nogle mennesker ignorerer genstand for dæmoner helt. Andre har en tvangsinteresse i dem. Du bør ikke minimere magten af dæmonånder i verden i dag, men du må ikke blive det optaget af dem, at du ser en dæmon i alt, hvad der sker, og i alle omkring dig. Du bør tage en enkel, bogstavelig, bibelsk tilgang til emnet for dæmoner. Lad nu være med at studere sekulære bøger om ondskabens magt. Dine eneste kilder til studier på disse områder bør. Hvad Guds ord eller god kristen litteratur. Oprindelsen af dæmoner. Gud skabte oprindeligt alle englene hvoraf nogle senere blev dæmoner. Alle ting blev skabt af ham, og uden ham var der ikke gjort noget, der var lavet. John 1, 3 for ved ham blev alle ting skabt, som er i himlen, og det er i jorden, synlige og usynlige, uanset om de er troner eller herredømme, eller herredømme, eller beføjelser, alle ting blev skabt af ham og for ham. Kolosserne 1.16 Deres oprindelige stilling og fald Dæmoner var oprindeligt som Guds andre engle med de samme egenskaber og positioner som de gode engle beskrevet i kapitel 4 af dette kursus. Da Satan blev oprør mod Gud, af del af englene deltog i hans oprør. Gud kastede dem ud af himlen sammen med Satan. De var ikke længere gode åndelige væsner, engle. De blev onde åndelige væsner. Dæmoner. Det er forskellige dæmoners ånder også i dag, de opererer i menneskerne som deres ånd, Derfor kæmper vi mod magterne i bøn og autoritet, løser og binder, men aldrig mod et menneske som vi skal elske. Der var krig i himlen, Michael og hans engle kæmpede mod dragen, satan, og dragen kæmpede og hans engle. Og råbte ikke, deres sted blev heller ikke fundet mere i himlen. Og Stor drage blev kastet ud, den gamle slange kaldte djævlen og satan, som bedrager hele verden, han blev kastet ud i jorden, og hans engle blev kastet ud med ham. Åbenbaringen 12, 7-9 Derfor har vi det vi kalder for åndelig krig og åndelig krigsførelse i bøn. Hvis dæmoner ikke er faldende, engle, så har vi ingen anden bibelsk forklaring på deres eksistens. Satan kan ikke skabe sine egne kræfter, fordi alle ting er skabt af Gud. Der er to grupper af disse faldende engle. En gruppe er aktivt imod Gud og hans folk på jorden. En anden er begrænset i kæder. Det er ansmagter vi taler om, som vi kristne står overfor i menneskerne, mange antikrister løber rundt i dag. Englene, der syndede, men kastede dem ned til helvede og leverede dem til mørkets kæder for at blive forbeholdt dem. 2 Peter 2, 4 og englene, som ikke var deres første ejendom, men forlod deres egen bolig, han har reserveret i evige kæder under mørket til den store domdag. Judas 6 Der er begrænsede dæmoner og aktive dæmoner. Lederen af begge grupper er Satan, hvem er kaldet, prinsen, af djævle, Matteus 12, 24. Helvede er forberedt på djævlen og hans engle, og de mennesker der tjente de onde ånders fyrste, lederen den faldende engel Satan på jorden. Det vil være deres endelige skæbne, så skal han, Jesus, også sige til dem på venstre hånd, afgå fra mig, i forbandet i evig ild, forberedt på djævlen og hans engle. 2:5 4 Det er den virkelige verden og liv vi taler om her. Mange kristne ved ikke hvad de er oppe imod, og de falder i mange af satans fælder i dag. Mange siger jo alle mennesker er jo da forskellige, det skal de da have lov til være, men de ser ikke hvad der står bag de ting menneskerne gør og siger. Ja, Dæmoners onde ånder Da Jesus konfronterede to mænd besat af dæmoner, var der svar, hvad har vi at gøre med dig, Jesus, du Guds søn? Du kommer her til plage os før tiden. Matthæus 8, 9 og 20 Dæmonerne i de besatte mennesker vidste, at deres endelige skæbne var et sted for evig pine da helvede er et sted for pine og blev forberedt på satan og hans engle, så skal dæmoner. Hver de faldende engle. Nogle psykiske og fysiske sygdomme er direkte pålagt lagt menneskerne af dæmoners onde ånder, men bestem ikke alle, vi har desværre set en del misforståelser på området af kristne, der mente alt var onde åndersværk og dæmoner i al slags sygdom, især det psykiske. De har ikke den sande ånds bedømmelse med i det. De kan ikke se forskel på dæmonbesættelse og sygdom. Begge dele kommer absolut ikke fra Gud. Gud helbreder gerne i dag og sætter med glæde fri men du kan aldrig drive dæmoner ud der, hvor de ikke er. Deres aktivitet I hele Bibelen vises dæmoner som aktive på jorden. Da satan ikke er allesteds nærværende. Steder overalt bruger han dæmoner til at gøre hans vilje og gennemføre sine formål hele vejen igennem verden. De udgør luftens kræfter, Efeserne to, to og mørke, kolosserne et, 13 og alle under satans kontrol. Dæmonernes bedrag I deres oprindelige syndløse tilstand havde dæmoner, dæmoner de samme egenskaber som de gode engle tidligere studerede. I deres nuværende onde tilstand af disse dæmoner, er ånder, Matthæus 8.16, Lukas 10.17, 20. Kan vise synligt, Genesis 3, 1, 3:1, 3, 1, Matthew 4, 9-10. Kan tale, Markus 5, 9, 12, Lukas 8, 28, Matthew 8,31 31. 2. James 2, 19. Udøv deres vilje, Lukas 11, 24, 8, 32. Demonstrere intelligens, Markus 1, 24. Har følelser, Lukas 8, 28, 20, James 2, 19. Få anerkendelse, Apostlenes Gerninger 1915 Har overnaturlig styrke, Apostlenes Gerninger 1916, Markus 5, 3 Har overnaturlig tilstedeværelse, Daniel 9, 21-23 Er evige, Matthew 2, 5, 4 ind har deres egen lærer i Timoteus 4, 1-3. Er ondt, Matteus 10, 1, Markus 1, 27, 20, 3, 11. Navne på dæmoner Dæmoner kaldes onde under seks gange og urene under 23 gange i det nye testamente. De kaldes også djævle, Markus 1:32 og Djævelens engle Matteus 2:5 41 Organisationen af dæmonerne Lad os se på hvordan Gud organiserede sin engleverden For ved ham blev alle ting skabt som er i himlen og det er i jorden synlige og usynlige uanset om de er troner, eller herredømme, eller herredømme, eller beføjelser, alle ting er skabt af ham og for ham, kolosserne 1.16. Satan er en efterligner, ikke en ophavsmand. Han har organiseret sine dæmoner i en struktur svarende til Guds kræfter. For vi kæmper ikke mod kød og blod, men imod herredømme mod beføjelser, magter, overfor herskerne af denne verdens mørke, mod åndelige ondskab på højsteder. Efeserne 6.12 Satan har organiseret sine styrker i Principper Satan har til opdelt verden i stormheder. En fyrstes herredømme er territorium eller jurisdiktion for en prins. Satan har placeret en prins over hver præsident. Kongen, fyrsten eller prinsen. At Persiens magt er nævnt i Daniel 10. Sådan fungerer Satan på national plan påvirke regeringer og nationer herredømme og herskerne i denne verden, disse to kategorier af dæmoner er på arbejde i. De sociale, politiske og kulturelle systemer i visse lande. Åndelig ondskab på høje steder, højdepunkter i det gamle testamente var vor tilbedelse. Blev videreført. Sådan virker satan i verdens religiøse strukturer. Disse organiserede grupper varierer i størrelse. For eksempel havde Maria Magdalena syv dommer i hende før hendes udfrielse. Lukas 8.30 nævner en legion af dæmoner. En legion i den romerske hær, som hersker på tidspunktet for Jesus henviste til 6.100 fodsoldater og 726 og ryttere. Disse organiske kræfter af dæmoner er unikke. I det tilfælde af den dæmonbesætte mand, der blev omtalt i Luk 8.30, var dæmonerne forenet i deres formål, som i dette eksempel var mandens besiddelse. Det samme gælder i Matthæus 12, 45 og for Maria Magdalene, der havde syv dæmoner, Lukas 16, 9. Jesus talte om enhed af dæmonmagter, da han sagde, og hvis satan udstød satan, er han opdelt imod sig selv, hvordan skal så hans kongerige stå? Matteus 12, 6 og 20. Har forskellige grader af ondskab. Dette illustreres af dæmonen, der sagde, at han ville vende tilbage med andre onde ånder. Når den urne ånd er gået ud af en mand, går han gennem tørre steder, søger hvile og finder ingen. Så siger han, jeg vil vende tilbage til mit hus, Hvorfra jeg kom ud, og hvornår han er? Kom, han finder det tomt, fejet og garneret. Så går han og tager med sig selv syv andre spiritus mere onde end sig selv, og de kommer ind og bor derinde. Og den sidste mand er den mand er værre end den første. Matthæus 12, 43-45 kan ændre deres funktioner. Djævlen i Kings 22, 21-23 erklærede, at han ville være en løgneånd. Dette indikerer, at han ikke var den samme før, for han sagde, jeg vil være. Bibelen lærer, at mennesket har en krop, sjæl og ånd. Der er tre hovedtyper af dæmoner der angriber kroppens, sjælen og menneskets ånd. Onde eller urne ånder. De er ansvarlige for umoralske handlinger, urne tanker. Undertrykkelse, besiddelse, depression og andre satans strategier, som vi vil studere. Senere. De plager sjæl, og sjælens natur er mennesket. Matthæus 10, 1, 12, 43, Markus 1, 23 til 26. 20. Svaghedens ånder. Her skal man bedømme om det er kroppens naturlige slidtage, der gør kroppen svag eller andet. Disse ånder rammer den fysiske krop. Lukas 13:11. Forførende ånder, forførende ånder truer menneskehedens sind, sjæl og ånd, der påvirker. Ham til at tro på falske doktriner som angivet i i Timothy 4, 1. Disse ånder forfører. Folk til at tro på en løgn og være fordømt for evig straf de er falske ånder. Doktrin, kulter, falske kristne og falske lærer. Dæmoners aktivitet. Dæmoner følger ordre givet af deres prins, Satan. Vi kan opsummere aktiviteterne hos dæmoner ved at bemærke, at de altid er rettet imod Gud, hans plan og hans folk. Dæmoner er bruges af satan til at angribe Guds ord, din tilbedelse af Gud, din gåtur med Gud og din. Arbejde for Gud i kapitel 8 lærer du detaljer om fjendens strategi i åndelig krigsførelse. Satan bruger hans dæmoner for at opnå denne strategi over hele verden. Dæmoner udvider satans magt forbi fremme bedrag og ondskab. De påvirker enkeltpersoner, personer, regeringer, nationer og verdenssystem. De fremmer oprør og forfalder både Gud og mænd. De fremmer afgudstyrkelse, falske doktriner og blinde mænd og kvinder til evangeliets sandhed. Disse dæmoner angriber vantro, der kører dem til at begå forfærdelige onde handlinger, at myrde, skade, begå selvmord osv. De påvirker sindet med følelsesmæssige problemer og kroppen med fysiske plager. Dæmoner angriber trone ved fristelse, bedrag, depression og undertrykkelse. De forsøger at holde dig i trældom til vaner og frygt. De beskylder og forfalder dig og skaber opdeling blandt Guds folk. De retter sig mod din åndelige gåtur med Gud og kæmper imod. Guds ord, Guds tilbydelse og dit arbejde for Gud. De angriber også din fysiske. Læme Utrone er forsvarsløse mod angreb fra dæmoniske kræfter, men trone har magtfulde. Åndelige våben og strategier til at håndtere denne mægtige åndelige kraft er ondskab. Læs det her. Genesis 3, 1-15, 6, 1-4, 41, 8, 44, 5

18, 9 14, 20 22, 32 colon 17. Dommer, 8, 21,26. Og 20, Ja, Samuel, 15, 23, 16, 14, 18, 10, 28, 1 til 15. I Kings, 5, 4, 18, 28, 22, 19 til 38. 2 Kings 9, 22, 17, 17, 21, 1 til 9, 23, 5,24. I Krønigerne, 21 1. I Kronikles 33 1 til 10.

Twenty seven nine Ezekiel twenty one twenty one twenty eight eleven to nineteen Daniel one twenty two two twenty seven four six to nine five seven eleven fifteen Hosea four twelve Micah five twelve Zechariah

43 til 45 13 19 39 15 21 til 28 17 14 til 21 24 24 25 4 1 Mark 1 12 til 13 21 til 28 32 34, 39, 3, 11 til 12, 15, 22 til 30, 5, 1 til 20, 6, 7, 13, 7, 24 til 30, 8, 33, 9, 17 til 29, 38 til 40, 13, 22, 16, 9, 17. Luk 4, 1 til 13, 33 til 37, 6, 18, 7, 21,33, 8, 2, 26 til 39, 9, 1, 37 til 42, 49 til 50, 10, 17 til 20, 11, 14 til 26. 13, 10 til 17, 32, 22, 3, 31, 24, 39. John 6, 7, 0, 7, 20, 8, 44, 48 til 49, 40, 10, 20 til 21, 0, 31, 13, 27, 14, 30, 16, 11, 17, 15. Handlinger 5, 3, 16, 8, 7, 9 til 11, 18, 24, 10, 38, 13, 6 til 12, 16, 16 til 19, 19, 12 til 20, 2, 6, 1, 8. Romerne 8, 38 til 39 16 20. I Koranterne 5 5 7 5 10 20 til 21. I Korinthians 2 11 4 4 6 14 15 17 11 13 til 14 12 7. Galaterne 1, 4, 3, 1, 4, 8 til 9, 5, 19 til 21. Efeserne 1, 21, 2, 2, 4, 26 til 27, 20, 6, 11, 12, 16. Kolosserne 1, 13, 2, 15.

1-14, 21, 8 2. Undersøg det gamle testamente om dæmoniske kræfter. Satan i form af en slange nævnes syv gange i en. Mosebog 3, 1-24 og Isaias 27, 1 Satan er også nævnt i i Krønikebog 21, 1, 2 Samuel 24, 1, Salme 109, 6, Zakarias 3, 1-2 og 14 gange i Jobbogen. Undsomme ånder nævnes 8 gange i Kong Sauls Fortegnelse i Samuel 16, 14-23. 18, 10, 19, 9. Liggende ånder nævnes seks gange i Kings 22, 21 til 23. Kendte ånder nævnes seks gange i Levitikus 20, 27 og 20 og i Samuel 28. Religiøs ånd kontra fysisk skæbne. Hoseas bog religiøse ånd og ånd af fysisk skæbne er identificeret i bogen af Hoseas. Dæmoner identificeres med guder af hedenske nationer fire gange, Leviticus. 17, 7, 5 Mosebog 3, 2, en 7, 2 Krønikebog 11, 15, Salme 106, 19 39. Undlige prinser, der styrer nationer, er identificeret i salmerne, profeterne og specifikt i Daniel 10, 10 til 21. Uren perverse under nævnes to gange, Esaias 19, 19:14. 3. Tænk over dette, mens dæmoniske kræfter er Guds fjender, på samme tid de. At underlagt hans vilje og bruges af ham til at besejre sig selv, siger Samuel 16, 14. 18, 10, 19, 9, i Kings 22, 20-22, til og esajas 19, 14. Opgave til dig. 1. Nøgle værst du husker nederst. 2. Define, hvad der menes med ordet, verden. 3. Identificere verdensprinsen. 4. Forklar årsagen til det nuværende verdenssystem. 5. Beskriv verdens holdning til trone. 6. Define, hvad der menes med ordet, kød som der her. 7. Forklar, hvad der menes med kødsløst. 8. Forklar, hvordan lyst udvikler sig. 9. Forklar resultaterne af uovervundet lyst. 10. Identificer en skriftreferencen, der viser kødsværker. Nøglevers elsker ikke verden, heller ikke de ting, der er i verden. Hvis nogen mand elsker verden, faders kærlighed er ikke i ham. For alt, der er i verden, kødets lyst og øjnenes lyst, og livets stolthed er ikke af faren, men er af verden. I Johannes 2, 15-16 Der er kun en fjende, men som arbejder han gennem en magtfulde kræfter af dæmoner. Som det vigtigste kapitel i dette kapitel afslører det, at Satan ikke kun bruger dæmoner, men han arbejder også gennem køds og verdens onde kræfter. Elsk ikke verden, heller ikke de ting, der er i verden. Hvis nogen mand elsker verden, faders kærlighed er ikke i ham. For alt der er i verden, kødsløst og øjnenes lyst, og livets stolthed er ikke af faren, men er af verden. En Johannes 2, 15-16 Formålet med dette kapitel er at identificere og diskutere de onde fjendtlige kræfter, der er kendt som verden og kød. Pas på. Du går ind i en fjendtlig grund. Verden og kødet af fjendens territorium Del onde, verden Ordet verden har forskellige betydninger i skriften. Det kan betyde jorden eller universet i dens fysiske orden. Det er brugt til at henvise til hedninger, som er alle andre nationer end den jødiske nation. Men ordet, verden, er også brugt til at henvise til den nuværende tilstand af menneskelige anlægner i modstand mod Gud. Det er det system, der kører den beboede jord, et system, der er imod Gud og Herren Jesus Kristus. Verden er Virksomhedens gruppe af kødcentrerede individer, der udgør menneskeheden. Kød i dette. Kontekst henviser ikke til kroppens faktiske kød. Det er et udtryk, der beskriver den grundlæggende, menneskelige natur af mennesket, som er i forsætteligt oprør mod Gud. Som din fjende af verden, det hele organiserede system af sociale, økonomiske, materialistiske, og religiøse filosofier, som har deres udtryk gennem organisationer, personligheder og regeringer. Det er ikke en bestemt regering, organisation eller person, men den værtslige system, som disse er baseret på. Verdenssystemet er en forlængelse af menneskets oprør. Det giver en atmosfære, et miljø og et system, som fremmer kødelige sønder. Det omgiver mennesket med det, der appellerer til hans kødfulde ønsker. Verdensverden, Satana, prinsen eller herskeren af verdenssystemet, nu er denne verdens dom, nu skal denne verdens fyrste være kastet ud. Johannes 12.31 Herefter vil jeg ikke tale meget med dig, for denne verdens fyrste kommer og har intet i mig. John 14.30 Satan kaldes også denne verdens Gud. I hvem denne verdens Gud har blindet deres sind som troede ikke. 2 Korinther 4, 4 Verdens riger er for tiden påvirket af Satan. De styres af satanisk filosofi og principper. De er kødcentrerede og kødstyrede, igen tager djævlen ham op på et højt højt bjerg, og viser ham alle verdens riger og herlighedens ære dem, og siger til ham, alt dette vil jeg give dig, hvis du vil falde ned og tilbyde mig. Matthæus 4, 8-9 en dag vil de blive vores herres kongerige. Og den syvende engel lød, og der var store stemmer i himlen siger, denne verdens riger er blevet vores riges riger, herre og hans Kristus, og han skal regere for evigt. Åbenbaringen 11.15 Grunden til verdens betingelsen Søn er grunden til verdens nuværende tilstand. Da Adam og Eva var oprindeligt skabt af Gud, de blev givet herredømme over hele verden. Dette betød, at de havde kontrol over verden, at lede sine systemer og indbyggere i overensstemmelse med Guds plan. Når de syndede mod Gud, de mistede dette herredømme. Genesis L. 3 da Jesus blev korsfæstet for hele menneskehedens synder og opstandet fra de døde. Han genvandt verden. Han udtalte dom om onde åndelige kræfter, og han havde forkælet høvdinger og magter, han lavede en vis af dem åbent og triumferede over dem i det. Kolosserne 2.15 Selvom Jesus genvandt verden fra fjendens magt, gør Satan det endnu ikke anerkende denne påstand. Satan er stadig på arbejde i verden med sine onde kræfter. Satan vil ikke anerkende Jesu krav over kongeriget i verden indtil den endelige konflikt. Den nuværende situation ligner de militære forhold, der ofte forekommer i den naturlige verden. En politisk eller militær magt vil tage kontrol over en nation, men deres påstande vil ikke være anerkendt af oprørsoldater i den pågældende nation. Oprørstrupperne fortsætter med at krigen over hele landet. De forsøger at tage i besiddelse af territorium, ikke retmæssigt deres og overmande borgerne. De bruger ofte terrorisme til at opnå disse formål. Situationen i ånden verden er ens. Jesus genvandt herredømme over hele verden, den fjende og hans onde kræfter men satans oprørssoldater kriger stadig over hele verden. De forsøger at tage i besiddelse af området ikke retmæssigt deres og påvirke mænd og kvinder for ond. Denne kamp, som er vores åndelige krigsførelse, vil fortsætte indtil den endelige konflikt. Værens struktur Verdens struktur er i direkte modstand mod Gud, hans plan, formål og folk, det onde verdenssystem, det nuværende verdenssystem er ondt, hvem gav sig selv for vores sønder, for at han kunne frelse os herfra og præsentere onde verden, i overensstemmelse med Guds og vores faders vilje. Galaterne 1, 4 Verdenssystemet er uden Gud. Uden håb og uden Gud i verden. Efeserne 2.12 Der er meget bedrageri i verden for at forhindre trone at blive en del af verdenssystemet. For mange bedrager er kommet ind i verden. 2 John 7 Verden er allerede dømt og under fordømmelse af Gud. Men når vi dømes, bliver vi belønnet af Herren, at vi ikke skal blive fordømt med verden. 1 Korinther 11, 32 Elementerne i verden Elementerne i verden henviser til de grundlæggende principper, der styrer verden. De fører til åndelig bondage, alligevel var vi, da vi var børn, i slaveri under elementer af verden. Galaterne 4, 3 Verdensredderier Dette er de regler, som verdens struktur hviler på. De adskiller sig fra de principper, som Gud strukturerer sit rige på. Hvorfor, hvis I er døde med Kristus fra verdens rudimenter, hvorfor? Som om du lever i verden, er du underlagt forordninger. Kolosserne 2, 8,20 Verdens ånd Verdens ånd er i direkte modstand mod helligen. Nu har vi modtaget, ikke verdens ånd, men den ånd, der er. Gud, at vi måske kender de ting, som frit er givet til os af Gud. 1 Korinther 2.12 Verdens filosofi Filosofier er principper for viden. Verdens filosofier er ikke baseret på Kristus. Pas på, at ingen forkæler dig gennem filosofi og forgæves vi efter. Mens tradition, efter verdens rudimenter og ikke efter Kristus. Kolosserne 2, 8. Verdens visdom Verdens visdom er ikke Guds visdom, for denne verdens visdom er dårskab med Gud. 1 Korinther 3.19 Verdenskursen, kursen, i verden af cyklusen i den nuværende verden, dens rutine, den måde, hvorpå den opererer, derfor gik i gange forbi i denne verden. Ifølge prinsen af luftens magt, den ånd, der nu arbejder i. Ulydighedens børn. Efeserne 2, 2. Verdens ord. I Guds rige er der kun et ord Guds ord. De mange stemmer i verden er i strid med Guds stemme, der er det kan være så mange slags stemmer i verden, og ingen af dem er uden betydning. En Korinther 14.10 Verdens fred I Guds rige er der kun en fred. Guds fred Fred ni og med Herren Jesus, ved den hellige ånd i os. Verdens fred er midlertidig, skrøbelig og nogle gange vildledende, men Guds ord siger. Fred, jeg forlader med dig, min fred giver jeg dig, ikke som verden giver, giver jeg dig. Lad ikke dit hjerte blive uroligt, og lad det ikke være bange. John 14, 27 Verden sover Guds sorg adskiller sig fra verdens gyldssorg. Vi mister også, vi savner men sørge ikke som verden gør. For gudlig sorg virker omvendelse til frelse for ikke at være omvendt af, men verdens sorg virker død. 2 Korinter 7:10. Verdens holdning. Verden hader Gud. Men Gud elsker verden og os. Endda så meget, at han gav os sin egen søn Herren Jesus, som døde i vort sted. Så meget elsker Gud verden af han og sin egen søn, for alle der tror skal have evigt liv, Joef 3,16. Mere er venner med verdens livets børn. Ved du ikke? at verdens venskab er fjendskab med Gud. Den, som derfor vil være en ven af verden, er fjenden til Gud. Jo 4, 4. Verden hader trone. Gud elsker sine trone i Jesus. Hvis verden hader jer, ved I, at det havde mig, før det havde dig. Hvis I var verden, verden ville elske sin egen, men fordi I ikke er verden, men jeg har udvalgt jer ud af verden, derfor verden hader dig, John 15, 18-19. Da verden består af kødcentrerede personer, der hader trone, skal vi lære mere om denne stærke kraft kaldet kød. To del falsk verden Verden er en ond social styrke af satan, der virker udefra for at angribe troende. Det er korporet organisationen af kødfulde individer. Kød er en ond kraft, der arbejder fra inden for den trone. Den samme, kødfulde ånd, der opererer i verden, vil fungere i din livet, hvis du tillader det at gøre det. Ordet kød, som anvendt i skriften, kan henvise til menneskets egentlige krop og dyr. Men det er ikke det, vi taler om, når vi bruger ordet kød i den her undervisning. Amen.